Hallo alle sammen og velkommen til den her video. Okay, så i den her video, der har vi sidder vi simpelthen inde på jagten. Og jagt, den har vi jo lavet en serie fra før på den her kanal. Ja, egentlig så var jeg jo stoppet herinde, men så skrev Patte lige til mig, den ene ejer der, at han gerne lige vil sponsorere en video, hvis der var, jeg lige viste nogle ting frem herinde. Så i hvert fald så kan I join serveren, og den her video er betalt og sponsoreret af jagten. Og IP'en vil lige poppe op i højre hjørne nu. Og ja, egentlig så skal vi egentlig bare vise den her server frem, og den er super fed. Det kan jeg allerede sige på forhånd. Men til at starte med, så tænker jeg, at vi vil tjekke det her battle pass, som de har lavet. Og det er egentlig, ja, meget lige en strandet, men det er super fedt alligevel. I kan se her, tager jeg et, og ja, der er hele vejen over. Og måden man sådan lige klarer de her challenges på, det er inden under missioner. Og så kan man se her, ja, man skal gøre alt muligt, min 108 system, skrive MC-jagten er for vild og sådan noget. Lad os lige prøve. Er for vild. Nope. Oj, det er ikke sådan. Var det uden punktum? Lad os lige se igen. Ja, det var det. Okay, sådan nope. Der. Vent, hvad? Skal det være forkert? Ja, lad os lige se her. Stort bogstav her, eller hvad? Nope. Ja, det næste vi kommer til, jeg ved ikke lige, hvorfor det der ikke fungerede, men lad os lige se over ved dyrepasseren simpelthen. Der kan man simpelthen købe nogle sådan dyr, og de koster egentlig ikke så meget igen. Vi kan lige prøve at hoppe ind i Bycraften direkte her. Så hvis vi går ind, det er OG-serveren, man skal joine, men så kan I se her, der er nogle ranks, de koster ikke så meget igen. Så er der nogle kits her, 50 for det næsten mal, der er lige en enkelt til 40, men ja. Så er der et battle pass, hvis man lige skulle have sådan så det, at du får noget ekstra battle pass, så tror jeg det er. Men lad os se her, 5 change boxes kan du også købe simpelthen. Så går vi over her til Rita, og der kan man simpelthen få noget gratis mad. Nu kan jeg så ikke lige tage det. Men lad os lige se her. Ja, nu har vi i hvert fald lidt mad, og så lad os lige købe sådan en pickaxe der. Okay, men i hvert fald så har vi nogle ting herinde på serveren nu, og ja, lad os bare lige rende rundt og tjekke nogle ting. Men inden vi lige går videre, så vil jeg gerne lige fortælle, hvis der ikke kan høre nogen forskel på min lyd, fordi ja, der er simpelthen sket det, at mit stativ til min mikrofon, det er gået sådan lidt halvt i stykker nede ved foden til det, sådan, så det står ikke helt optimalt, og så har jeg simpelthen valgt at tage mikrofonen af, og så sætte den på sådan et lille bitte stativ, der bare står på bordet, og det er sådan virkelig træls. og så har jeg faktisk lige fået bestilt et nyt et, men den passede så ikke lige ned til mikrofonen, stativet der, den der holder der. Så det var egentlig bare sådan lidt spild af 169 kroner, men ja. Ja, det var bare casinoet simpelthen, hvis I ikke lige så det. Og så er der en her, der hedder Snout, tror jeg. Hvor man kan købe sand, læder, armor stands og sådan lidt forskelligt til, eller til at dekorere jeres sådan hytter, celler, ting, hvad I nu vil kalde det. Men det kan man simpelthen gøre der. Og hernede, der kan I se ham der hedder Jens Jernarm. Og det der simpelthen er med ham, det er, at hvis man går herind, så hvis man får de her materialer, så kan du crafte det sammen med crafting table. Og når du så har den kniv, så kan man simpelthen gå over til ham her, og så lige sådan røve ham. Og så kan man lige tjene nogle penge, eller ting, eller hvad det er, man får for det. Men det kan vi simpelthen også lige prøve at se. Mens vi er på vej derover, så vil jeg gerne lige sige, at, eller spørge jer, om I godt kunne lide den nye intro simpelthen. Fordi, ja, som jeg har set i den her video, så har jeg fået en ny intro, og den er jeg egentlig selv super, super glad for. Jeg betalte Supix, som også tidligere har lavet min intro. Min gamle intro. Det ser til, at han mistede min sådan hytte. Det ser meget sådan ud. Lad os lige se her. Ole. Ja, jeg tror, det er ham, der har min hytte. Nå. Men ja, så må vi lige se her. Lad os bare lige vise resten af serveren. Så må vi gøre det der sidste videoen, så må jeg lige kontakte ejeren en gang. Heroppe. Det må være et eller andet form for hyttehalløj, et eller andet. Så kan man hoppe videre over på tagene, eller hvad? Og det er meget cool. Der kan man i hvert fald godt være oppe med noget jerngear og sådan noget. Og herover der er samleren simpelthen. Og hvis man så får nogle diamanter, nogle emeralder, hvad det nu er, man lige får skaffet sig, så kan man simpelthen gå over og få solgt det der for en masse penge. Så kan vi prøve at gå herind. Og der har jeg åbenbart ikke adgang til lige meget. Nå, men hvis det er som sidst jeg var henne, så hernede bagved, det er lige til højre for sporene, er jeg rimelig sikker på. Men der kan man simpelthen gå ned af sådan en sti her. Så lige så snart vi går ned her, så kan I se, der er virkelig meget æderkøbsvind. Det er egentlig bare sådan en mine ting. Og her der ser vi så Minamones. Hvis man højreklikker på ham, så står der her: "Hej Sashadis, mit navn er Minamones, og jeg har brug for din hjælp. Jeg skal bruge en blazer til mit næste projekt. Jeg kender kun en person, som har en, men jeg ved ikke, hvor han er henne. Han hedder Hjemløs Jon. Vil du ikke finde ham for mig? Jeg har en lille belønning til dig, hvis du gør det."
Og det tænker jeg egentlig godt, vi kunne gøre. Det lyder rimelig interessant, men først lad os lige hoppe herned, så jeg kan få set det. Hernede, der spawner sådan en zombieboss en gang imellem. Og den zombieboss, den kan man simpelthen dræbe. Den er der, og den skulle gerne være virkelig, virkelig OP. I kan se her, den er virkelig OP. I kan se, jeg kan slet ikke engang ramme den. Åh, oh, god. Og den har en hjælper endda. Åh, oh, oh shit. Okay, lige meget. Det gider vi ikke lige nu. Ja. Der er ikke noget derinde, mener jeg ikke. Er der der? Nej, det ser ikke sådan noget. Men lad os lige prøve at gå op her. Men lad os lige prøve at løbe op ad her. Fordi, som I kan se, så er der YouTube-hytter. Der er flere donator-hytter herinde. Og ja. Casino er der igen. Nu har vi egentlig løbet sådan cirka hele mappet rundt-agtigt. Men her er spawn. Og så løber man mod venstre simpelthen. Og det var min gamle hytte. Det kan jeg godt huske. Det er Novi, der bor der igen. Han har også boet der før. Men lad os lige prøve at løbe videre her. Fordi jeg mener, at hjemløs Jon, han står derovre. Ja, det gør han da. Og som I kan se, så er der også nogle chat-events, I kan prøve at klare en gang imellem. Det er rimelig sjovt at sidde og prøve at gøre. Men nu har vi simpelthen fået en blaze rod, og så lad os egentlig bare prøve, så vi kan løbe derovre. Uden at dø, selvfølgelig. Ja, herinde på jagten, der er den mest sådan populære rank. Det skulle vist være ice. Det map, det er sådan meget... Det er et rundt map-agtigt. Du løber sådan... rundt om nogle isbjerg eller andet. Men hvis I ikke har set det, så kan I prøve at gå tilbage på mine gamle videoer og så se det der, for jeg har været der før. Og lad os se, hvis vi lige kan komme ned til Måns her. Sådan der. Hvad står der her? Sådan, jeg fik 1500 som tak. Og ved du hvad, Shadis, kan du ikke gå over til Torben og se, om du kan få lukket nogle birkeloks ud af ham? Kunne virkelig godt bruge et par stykker. Jo, men ved du hvad, det kan jeg godt. Skal vi lige prøve det? Oj. Ej, nu er jeg ved at dø. Det ville da ikke være heldigt. Lad os lige prøve at løbe op her. Sådan der. Nu går det lidt bedre. Grunden til, at jeg måske spiller sådan lidt mærkeligt lige nu, I guess. Sådan med mit tastatur. Ej, jeg løber sådan lidt mærkeligt, føler jeg selv i hvert fald. Men det er simpelthen, fordi jeg er blevet nødt til at rykke mit tastatur længere ind på bordet, end jeg plejer. Og det er simpelthen den grund med mikrofonen der. At den skal der være plads til yderst, for jeg ligesom kan snakke ind i den, ikke? Okay, nu har vi simpelthen skaffet de 16 loks her, og ja, vi har simpelthen lige fået de 4 stykker birketræ der. Lad os lige prøve at se, om vi kan komme lidt videre her. Sådan der. Nu skal vi ned til minimums en gang til. Sådan der. Og vi fik simpelthen 1500 mere. Og lad os nu lige se, om vi kan få den der, jeg tror det er den sidste del, jeg mangler. Ja. En lapisblok over hos Brian. Lad os lige prøve at se, om vi kan skaffe den. Jeg speeder bare lige op, indtil vi er derovre. Okay, folkens. Jeg tror simpelthen ikke, jeg kan finde Brian. Nu er jeg lige løbet en del, men lad os lige høre det spørge i chatten. Hvor er Brian? I ørken. Lad os lige spørge om det, og så lad os se, om der er nogen, der får lige giver et lille svar der. Nå, det virkede simpelthen ikke lige til at kunne finde Brian, og der var ikke rigtig lige nogen, der vidste det i chatten. Men lad os lige se, fordi jeg kom i tanke om, at jeg har simpelthen fået en masse kits sådan. Og jeg tænker, hvis vi prøver at tage kit punch. Oj, det ser da godt ud. Så lad os lige prøve at smide det der på. Og sådan der. Og vi får simpelthen en punch 1 boo. Men lad os lige prøve at se, om vi kan løbe noget black marker med det, og det, så får jeg også lige at se, hvor det er henne. Men black market ligger simpelthen den her vej, og her er minen simpelthen. Og så burde I kunne se den her fiskerbro her. Og under den her fiskerbro, der skulle black market vist meget gerne være. Ja, lige her. Der, sådan der. Så løber man simpelthen ned her. Og ja. Så. Sådan der. Okay, man skulle simpelthen venstre klik. Og ja. Der var lige simpelthen en, der minder mig om i chatten, at der er en kiste hernede, jeg kan tage. Lad os lige skrive tak til ham i hvert fald. Yes, super. Men lad os lige prøve at se, om vi kan finde den. Eller skal jeg vise jer, hvor den er i hvert fald. Så kisten, den er hernede. Er jeg rimelig sikker på. Og den er her. Der. Ja, den er simpelthen. Okay, den er simpelthen ikke reset lige nu. Men her en gang imellem. Der er reset den der kiste i hvert fald. Og den kan man simpelthen tage med en masse jerngear i og sådan noget. Og ja, som sagt, jeg har spillet den før, så jeg ved godt lidt af tingene herinde. Og herover der vil sige, at jeg køber det der jægerrank.
så kan I komme herind på det her der jægermarked, hedder det. Og der kan man købe jerngear og sådan noget. Det koster egentlig ikke så meget igen, vil jeg ikke sige. Så det kunne i hvert fald godt lige bruge sådan noget jerngear en gang imellem der. Hvis, især hvis der I lige prøver at blive lidt stegt hernede. Måske lige prøve at gøre en lidt sammen med jeres venner. Gør et eller andet. Det kunne man da altid. Ja, nu vil jeg simpelthen lige smide et godt klip ind til det er, at jeg lige har fået kontakt med ejeren, og han har givet os de der items, så vi kan prøve at røve den simpelthen. Så ja, vi ses bare længere i videoen. Og okay, folkens, vi har simpelthen fået nogle ting, og det har vi simpelthen fået af Bad Caninus. Og ja, vi har fået ting, der kræver at crafte det der raid knife der. Og hvis vi lige prøver at crafte den her, så som sagt vil jeg jo prøve at røve den. Og det tror jeg egentlig godt, vi kan nu. Og lad os prøve her. Jeg skal ikke raid os lige nu, så går det lige 2 sekunder. Jeg prøver lige hurtigt at få ham til at aktivere den. Okay, sådan der alt sammen. Nu skulle den i hvert fald gerne være reset, som vi kan se der. Den er reset, så lad os prøve. Oj. Okay, jeg var heldig og fik min raid knife tilbage, står der. Og nu er det vist noget med, at jeg bare skal stå stille her, indtil det er. Så lad os se, om vi kan få speedet det her op. Lad os se. Oj, oj, oj. I kan se chatten prøver at røve Jens i ørken. I har 1 minut til at redde Jens. Men det tror jeg nu ikke lige, der er nogen, der når. Der er ikke nogen online. Sådan der, nu vil lige være der. Kom. Ja tak. Og vi fik simpelthen en full set protection 1 gear. Og med sharp 1, tror jeg. Det er egentlig meget godt. Men med det, så vil jeg simpelthen ikke gøre videoen meget længere. Altså jeg synes egentlig videoen den er okay længde. Og ja, jeg håber i hvert fald at I vil join serveren. Det er en super fed server, og jeg tror godt I kunne komme til at få nogle gode stunder herinde. Men så ses vi egentlig bare i næste video alle sammen. Hej hej.